Hej ærede gæster. Jeg vil gerne byde jer velkommen til min 70-års fødselsdag. Det er en stor dag i dag, da både jeg og dronningen har fødselsdag. Jeg vil gerne sige jer tak for, at I kunne komme fra nær og fjern. I dag skal vi have noget godt mad. Til forret skal vi have tarteletter, og til hovedret skal vi have millionbøf med noget lækkert salat. Og sidst, men ikke mindst, skal vi have nogle lækre pandekager med is. Og når vi slutter dagen af, så skal vi have noget kaffe og kage og gå hjem på. Men inden da skal vi lave nogle aktiviteter, så vi kan lære hinanden lidt bedre at kende. Den første aktivitet går ud på, at vi skal lære hinanden bedre at kende. Så vi laver en navneleg, hvor man først siger sit navn, og bagefter hvor man kender mig fra. Og når vi er færdige med den, så går vi i gang med forretten, som er tarteletter, og efter det hovedretten. Og når vi bliver godt med det, går vi udenfor og laver nogle aktiviteter, som en gåtur eller et boldspil. Og når vi kommer ind, vil desserten stå klar. Endnu en gang vil jeg sige stort tak for, at I kunne komme til min fødselsdag. Og jeg håber, I får en rigtig god dag alle sammen.